네 나댁! Venner, vi er blevet køretøjerne, som kan køre på benzin! Selvfølgelig! Det hemmelige videnskabelige eksperiment må have forbundet vores molekyler med T-bilen! Det her er en drøm, der går i opfyldelse! Se mig lige køre! Vroom vroom med billyden! Yeah! Tænk lige min fede kanon! Jeg anede slet ikke, at jeg var så sulten! Wow, jeg har det vildeste skjold! Jeres bilkræfter er ret seje, men jeg har den bedste af dem alle! Parallelparkering! Se lige hans drejeakse! Oh, det er det utrolige! Wow, det er godt nok det vildeste! Oh, nej, det begynder at føles det varme. Nu hvor du siger det, føler jeg mig også lidt tør. Hvad er det, der sker nu? Oh, vi er ikke biler længere! Team Titans! I vil aldrig kunne stoppe mig! Klipperbotter, handgrib! Klipperbotter, yeah! Stenen, papir og saksen! Yeah! Spark, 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 spark! Yeah! Supersonisk slag! Kraftslag, yeah! Nej! Du slipper ikke igen fingrene denne gang! Det ser ud til, at vi har overhånden nu! Titans, high five! Yeah! Hvis der inden i den mægtigste superhelt boede den mægtigste hold superhelte. Organer, statusrapport. Sejlunger klarer det fint, starhjerte. Adrenalinkirtel, Raven er på standby. Oh yeah! Blæreboy er næsten fuld. Blindsam Robin virker vist, tror jeg da. Selv som superorgan har Robin ingen kræfter. Godt, vi har så stærk hud, jo! Aktiver superorganer! Påbegynder den acceleration af hjerterytmen!